Månedens tip er Socrative, et online gratis spørgeskema testprogram klikker, som du kan bruge til at aktivere og involvere dine elever i undervisningen. Socrative virker på mange forskellige devices og på alle browsere, så det er uden betydning, om eleverne sidder med en PC, en Mac, en smartphone, en iPad eller en anden tablet. Du stiller spørgsmålene, eleverne går ind på programmet og svarer på spørgsmål, og du får øjeblikkelig respons for alle elever. Du kan fx teste elevernes forståelse under en gennemgang med et eller flere hurtige spørgsmål, og lynhurtigt få svar på, om de har forstået det gennemgået. Spørgsmålstyperne kan være multiple choice, sandt, falsk eller et kort tekstsvar. Muligheden for at aktivere alle elever samtidig gør det også nemmere at få eleverne til at holde fokus på undervisningen. Læreren skal først oprette en profil på www.socrative.com. Herefter logger læreren på t.socrative.com og har et rum til sine spørgsmål. Du kan sagtens lave spørgsmålene i forvejen, det viser jeg lidt senere. Eleverne skal logge ind på m.socrative.com og gå ind i rummet. Rumnummeret får eleverne af læreren. Jeg starter med at taste adressen ind www.socrative.com og går ind på siden. Her på forsiden der kan alle typer logge ind, studerende eller lærere. Jeg logger ind som lærer. Jeg har tidligere oprettet en profil og bedt maskinen om at huske mig, så her står mit login og password, så jeg logger på. Nu kommer jeg ind i mit rum, og hvis vi starter her, så kan I se, at jeg har et rumnummer, der hedder 96 76 52. Det er det rum, som jeg også giver eleverne, det nummer, de skal logge ind på, når de skal ind og tage testen. Lige nu kan jeg se, at der ikke er nogen elever i rummet, for der står der 0. Efterhånden som eleverne logger på rumnummeret, vil jeg kunne se dem her. Så er der nogle forskellige muligheder for at lave test, og den første, det der hedder Single Question Activities, det er, at man har mulighed for lynhurtigt at lave et spørgsmål her og nu, og som klassen svarer på, og det kan både være som multiple choice, eller som sandt og falsk, eller som et kort tekstspørgsmål. Der er også mulighed for at forberede en quiz inden, og den har vi hernede. Den der hedder Create, Edit and Import Quizzes, og den vil vi starte med at kigge på. Jeg er nu gået ind i der, hvor jeg laver quizzene, og jeg kan vælge imellem, om jeg vil vælge en eksisterende quiz, jeg kan have liggende her, eller om jeg vil importere en quiz, eller jeg vil lave en ny quiz. Og jeg kan gøre forskellige ting ved de quizzer, jeg har. Jeg vil starte med at lave en ny quiz helt fra bunden af. Jeg skal starte med at give mit quiz et navn. Jeg kalder den Test af Socrative. Så spørger den, om jeg vil dele den, og det vil jeg gerne give mulighed for. Så får den et nummer, som jeg kan give til mine kollegaer, og så kan de gå ind via det nummer og få adgang til en test. Og så skal jeg vælge, om det skal være multiple choice, eller det skal være short answer, og jeg vælger en multiple choice. Her kan jeg så skrive et spørgsmål. Og nogle forskellige svarmuligheder. Man skal komme med 2 forskellige svarmuligheder, men man kan sagtens lave flere. Og så skal man hakke af, hvilken svarmulighed der er den rigtige. Så kan man fortsætte med at lægge flere spørgsmål ind af de 2 typer, eller man kan vælge, at man afslutter ved at gemme testen. Her kommer det nummer, som jeg har mulighed for at dele med mine kollegaer, men det skal jeg ikke bruge lige nu, så jeg trykker på Continue. Nu har jeg lavet quizzen. Jeg går tilbage til min hovedskærm.
Nu vil jeg gerne starte min quiz, og jeg går ind på Quiz-Based Activities og Start Quiz. Her kan jeg se de quizzes, jeg har lavet indtil nu, og jeg vælger den, som jeg vil køre. Den er her. Så kan jeg vælge, om det er eleverne, der bestemmer, i hvilken rækkefølge de tager spørgsmål, eller om det er læreren. Og jeg vil selvfølgelig have, at det er læreren, der styrer, fordi jeg vil selv styre, hvornår eleverne får spørgsmålene. Og jeg har lidt muligheder for at lave rundt om på rækkefølgen af svarmulighederne osv., hvis jeg er lidt nervøs for, at eleverne kigger efter. Jeg går ind på den Teacher-Paced Quiz. Der sker nu det, at eleverne, der er logget på i rummet, hvis der var nogen, der er logget på, det er der ikke nu, det er der om lidt, at de bliver bedt om at logge på med deres navn. Og her kan vi nu se, at der er en elev, der er logget på heroppe i hjørnet. 1 ud af 1. Og det er sandelig Liselotte. Så er eleverne på, og efterhånden som alle eleverne er på, så kan man vælge at gå videre. Det er smart at gøre i starten af timen, det her. Så vil jeg godt have, at eleverne skal svare på spørgsmålet, så jeg klikker på Send Next Questions. Og igen venter systemet på, at eleven svarer. Her kan vi så se, at alle eleverne har svaret, og man får lynhurtigt et resultat. Hvad har eleverne svaret? Nu er det ret enkelt, da der kun er én elev, men der er en elev, der har svaret ja, som også var det rigtige svar, og der er ikke nogen elever, der har svaret forkert. Her vil man så gå til næste spørgsmål, hvis der var flere spørgsmål. Men da der ikke er flere spørgsmål, siger jeg End Activity og slutter af. Så spørger systemet, om jeg vil have min e-mail med en rapport over alle testresultaterne. Og det kan jeg svare ja eller nej til. Der vil stadigvæk være en rapport. Jeg siger, at jeg vil gerne have en rapport. Så får jeg så en e-mail, hvor de angiver, hvordan mine elever klarer testen. Jeg kan også se, hvordan eleverne klarer det, hvis jeg går ind i rummet, hvor jeg håndterer quizzer. Der ligger nede i bunden alle de gamle testrapporter og de quizzer, jeg har kørt. Så jeg vil altid kunne finde den herinde. Vi skal nu se, hvordan det ser ud set fra elevens side. Eleven starter med at gå ind i browseren på sin smartphone, eller på sin computer, eller på sin iPad, eller hvad det er for en device, vedkommende sidder med, og logger ind på m.socrative.com. Når eleven går ind på siden, vil vedkommende blive bedt om at taste nummeret på det rum, hvor quizzen ligger. Og det var det nummer, som læreren giver eleven, og som læreren har i sit rum. Herefter klikker eleven på Join Room. Eleven vil så blive lukket ind i rummet og blive sat til at vente på, at læreren starter en eller anden form for aktivitet, sætter spørgsmålene i gang. Det første spørgsmål vil være, at eleven skal taste sit navn ind og trykke på Submit. Så kommer navnet ind på lærerens side i rummet, og læreren kan se, at den pågældende elev er gået på. Herefter må eleven så vente på, at læreren sætter spørgsmålene i gang, hvis læreren har valgt den lærerstyrede spørgsmålstype. Her er et eksempel på et spørgsmål, som eleven kan svare på. Og der er 3 svarmuligheder. Og eleven får enten at vide, at vedkommende har svaret rigtigt, eller at vedkommende har svaret forkert. De 3 vigtige links. Hovedlinket www.socrative.com. Her kan man altid komme ind via lærersiden, hedder t.socrative.com, og elevsiden hedder m.socrative.com. God fornøjelse.